Hvad så alle sammen? Det er jo et stykke tid siden, jeg synes, jeg har lagt noget op, specielt hvor jeg snakker til jer og så videre. Men jeg tænker, at der var lige tid og mulighed for det nu. Der er jo gået et stykke tid, hvor jeg har lagt noget, før jeg har lagt noget op og så videre, og grunden er lige her i min arm. Men jeg kunne godt tænke mig at vise jer, hvordan det står til med dyrene nu, hvad vi har gang i lige nu, og hvad der sker, både med ungerne og de voksne og så videre, både kravegamerne og knurrpanerne. Så følg med. Når Julie har taget ham den lille, så nu har jeg mulighed for at vise jer dyrene. Let's go! Kravegamerne, Joanna og Fister, de bor herinde i det store terræn, vi har. Joanna sidder lige her. Han sidder og hygger sig. Jeg har måttet smide en ekstra varmelampe op, fordi det simpelthen blev for koldt her i løbet af vinteren. Det kunne jeg se på ham, fordi han begyndte at blive meget svag. Han lå nede i bunden og lavede ikke rigtig så meget. Men efter jeg har fået den nye varmelampe op, der har det altså været fremme hele tiden. Fister, hun sidder heroppe bagved. Man kan se hendes hale. Der var hun. Hun ligger heroppe og nyder varme i stedet for varme. Den varme luft stiger jo opad, så hun elsker at ligge heroppe. Ellers så ligger hun ret tit på de her grene. Oppe over de voksne kravegamer, der har vi den ene unge, der er tilbage. Der var en, der kom forbi og købte den ene unge, som jeg har sat til salg. Skal vi se en gang, om vi kan få den lidt frem. Der sidder lige den. Super, super fin lille unge. Jeg har lagt en video op på min profil, hvor I kan se, hvor sur den er, når den ligesom puster sin krav op. Jeg kan komme. Jo, der. Farlig. De er super fine, og jeg glæder mig rigtig meget til næste år, hvor der kommer endnu flere unger. Hos knurrpanerne, der har vi gjort det lidt anderledes, fordi de har brug for en køleperiode, hvor man simpelthen slukker for varme, hvor de bare går på stuetemperatur. Fordi så til foråret igen, så kan vi tænde op for varmen og begynde at fodre igen, og så sætter vi dem sammen, fordi det gør simpelthen, at hannen bliver meget mere, hvad kalder man det, på, når det kommer til parring. Så han går bare lynhurtigt i gang. Man kan se, at min søn har siddet her. Han har savlet lidt. Men lad mig lige prøve at vise jer dem. Vi har det voksne par i de 2 øverste kasser her. Her der kan I se hannen. Han sidder herinde og kigger. Så nu hvor der er slukket for varmen, skal man selvfølgelig også lade være med at fodre, fordi krybdyrene har brug for varme til at kunne fordøje deres mad. Hvis de ikke har varme nok, så ligger maden i deres maver og forrådner eller tørrer ud, og det kan skabe forstoppelse, men det kan sådan også dræbe dyret, fordi man simpelthen forrådner, og de ikke kan fordøje det. Så ikke noget med at fodre, når først man har slukket for varmen. Det var hannen. Hunden ligger herover. Det er Viola. Hun ligger derinde og hygger sig. Den kasse, I ser her, det er hendes æglægningskasse. Jeg har ladet den være derinde, men jeg har ikke fugtet den, fordi hun kommer ikke til at lægge æg nu alligevel. Det kommer først i løbet af tidlig sommer og efterår næste år. Så indtil da får hun bare lov til at grave rundt i den. Hun går lige at grave. Det skal jeg så selvfølgelig sige. Selvom man har slukket for varmen, og man ikke fodrer, så skal de stadig have vand. Så jeg har lagt 2 vandskåle ind. Den ene tørrer hurtigere end den anden. Jeg aner ikke hvorfor. Ligesom her, den er også tørret ud. Den her er stadig vand i. Det giver ingen mening for mig. Nu skal vi tage et kig på ungerne. De små Nephrurus ABA-unger, de er hernede. De har fået deres eget juletræ. Bare for hyggens skyld. Det er jo december. Skal vi se, de plejer gerne at sidde her. Der var en der. De er simpelthen så fine. Det er så lækre små unger. Jeg ved ikke, jeg kan sådan der. Der. Og det er nogle, jeg tænker på, skal til salg på et tidspunkt. Men det bliver ikke lige nu. De er egentlig klar til det, men jeg tror mest, det er fordi, jeg ikke har lyst til at sælge dem endnu. Den anden sidder her. Den ene er lidt lysere end den anden. Den her den er lidt mørk i farverne i forhold til den anden. Det er også meget fedt at kunne se, at der ligesom er forskel på de 2 unger her. Så jeg glæder mig til at se, når de så begynder at blive lidt større. Faktisk så var tanken, at jeg godt kunne tænke mig at have dem til de blev voksne, så man havde 2 par, der kunne avle. Men jeg ved ikke lige, hvad planen er endnu. Sådan 100%. Jeg har ikke rigtig sat mig for det. Men super, super fede små unger. Da de her Nephrurus ABA, altså vores knurralligatorer, da de er nataktive, så behøver de ikke UVB-lys. Og det er super fedt, faktisk behøver de slet ikke lys. Så der er slet ikke lys på. Og jeg fodrer med buffaloorm, melorm, små kakerlakker, rystet i vitamin- og calciumpulver. Og det fungerer bare så godt, de æder alt. Det samme med de voksne, de får så bare større dubia kakerlakker. Den lille kravegameunge, som jo var den, der boede herinde, sidder der.
Den fodrer jeg også med buffaloorm og små kakerlakker, rystet i calcium og vitaminpulver. Den har jo så UV, for det har den brug for. Faktisk har den hele 3 UV-pærer. Det passer ikke. Den har 2 UV-pærer. Den har en UV-pære heroppe ved siden af varmelampen, og så har den en UV-pære herinde derinde bagved. Det der, det er bare en almindelig sparepære. Og det er fordi, de har højt brug for det. Det er dagaktive øgler, som virkelig har brug for UV, ellers så får du simpelthen et dyr, der kommer til at være et dvask og til sidst dør, fordi det ikke kan optage vitaminerne ordentligt. Når det så kommer til de store kravegamer her, så har vi en varmepære med UVB og en varmepære her med UVB. Og så sidder der en enkelt LED-skin heroppe og en LED-skin herinde bagved, for at skabe så meget lys som overhovedet muligt ind hos dem. Jeg kan lige prøve at trække mig lidt tilbage, så jeg kan se til ret ordentligt. Der. Så ja, det var et lille kig på de dyr, som jeg har projekter med nu, og som jeg har gang i nu. Skal jeg lige tage et kig på Julies kameleon også? Den har fået en plads herovre, under Son Goku, som passer på den. Skal vi se, hvor den er henne. Jeg kan se dens hale. Og det er åbne i gang. Jeg plejer gerne at komme frem, når jeg åbner. Der har vi den. En lille Yemen hund. Hun er ikke så gammel endnu. Hun har selvfølgelig også varme og UVB heroppe. Og så har hun lidt ekstra lys her. Vi har smidt en fogger. Det lyder værre end det er. Det er en togmaskine, altså fog, som vi har heroppe. Så der kommer tog ind hos hende et par gange om dagen. Jeg mener hver 4. time i 5 minutter. Det er med til at opretholde luftfugtigheden. Og fordi det her terrarie, så er det simpelthen så godt et terrarie. Der er luftventilation hernede i kanten. Og så er der net oppe i toppen, så der er rigtig god udluftning i. Så kameleonen får lov til at blive hydreret, uden der bliver for fugtigt herinde. Så har vi givet den stuebirk, fordi de har de her bitte små grene, som kameleonen godt kan lide at gribe fat rundt om. Og som I kan se, så tykker hun også i dem. Det er heldigvis ikke giftigt for hende, så det er jo bare fedt. Men hun er bare sådan en hyggedyr, hvor de andre er lidt mere projektdyr. Så ja. Jeg tænker, det var alt for den her gang. Der kommer en video på et tidspunkt, når der lige er overskud og tid til det. Det kræver lidt, når man har en baby i huset. Så indtil videre på gensyn, og fedt, I stadig følger med.